Det var ikke min mening at slå ham. Det er ikke min mening at være sådan. Jeg kan ikke holde det ud. Kan du ikke forstå mig, Regitze? Jeg kan godt blive træt. Man kan. Jeg bliver dødtræt af at stå og vente i en kø. Bare for at vide, at der ikke er noget arbejde, når det egentlig bliver ens tur. Hvad er vejen med mig? Er mine hænder ikke lige så gode som alle andres? Tror du, det morer mig, det her? Et stykke skræt, et stykke fuldstændig værdiløst. Høj op! Det er den mand, jeg har giftet mig med. Tror jeg giftet mig med en mandfolk? Blandt andet de handdyr, der kunne være tale om, hvad jeg så fået. Flæbende, klynkende pjok. Det kan ikke være tjent med. Du har ikke noget arbejde for tiden. Nå, så har du ikke det, og hvad så? Tror du måske, du er alene om det? Er der ikke andre, der er i samme situation som dig, og ikke nær så heldige som dig, for du får jo noget igen. Måske ikke i morgen. Måske heller ikke i næste uge, men en dag, så gør du. Og i mellemtiden, så må du for helvede tage dig noget til at gøre noget. Skaf til den kolonihave, du så tit har talt om, eller begynd at køre cykelløb. Det er lige meget, hvad man gør noget. Og hold op med at slide dig selv og os andre i stykker, hører du? Hold op med det!